på vores yndige værtinde, og nu stopper vi med det der videopis der, fordi det er jeg ikke keen på. Så går jeg i Gustav-mode, det har jeg allerede sagt. Men ja, jamen det er jo altid hyggeligt sådan at blive inviteret på julefrokost, og spændende om får sådan noget lækker mad, og lækker snaps, og lækker øl, og... Det er godt nok lidt for... Det er ikke dig. Nej. Det var også en del af. Det er nu meget diskret. Og så kan vi også benytte lejligheden til at takke af for et godt år, og formentlig så bliver det næste år også godt, og så nu er det ikke helt jul endnu, så kan vi glæde os endnu mere til jul, og... Ja. Og så binder OB formentlig også et eller andet i år. Kan vi håbe. Også Randers selvfølgelig. Nå, det er godt. Og ja... Så må du røde kender. Det har jeg haft helt værd. Velkommen til, jeg skal prøve det til en marathon-tale. Nej, du kunne godt stoppe. Du kan også håbe på, at Brøndby de rykker ud af Superligaen. Og så kan vi så prøve at se på, hvem de så vil sende. Lad os... Når de ikke... Så kan de sende alle Brøndbys kampe fra næste. Jeg er ret sikker på, at det gør. Lad os give 3 for en lev for Anja. Ja. Må det ikke gå det? Anja, ikke? Hurra! Hurra! Og så lange! Hurra! Hun skal leve! Hun skal leve!